uden mad og drikke, eller uden kaffe og kage, så går det ikke altid, som man gerne vil. Kan det er rart at kunne sidde og forberede sig lidt, og så have lidt ro til at få tankerne på plads? Ja, det er jo sådan det, vi gør nu her, inden vi skal i gang. Ikke? Så sidder vi lige og får en sludder med folket her, inden vi skal ude i regnen, og så er der også plads til en kop kaffe, og så er folk så søde og har dejlig kage med, så det bliver en god start på dagen. Og så må jeg bare konstatere, inden vi skal til det sportslige V65-spil i Skive, som jeg fokuserer på, så lyder du faktisk lidt rusten. Ja, jeg er kun lige ved at komme mig efter en rigtig grim halsbetændelse, så det har været lidt træls og lidt op ad bakke i nogle dage, men det er den rigtige vej, det går nu, men stemmen er bare ikke lige helt kommet med, så må det ikke gå et par dage, så er vi vel tilbage, hvor vi plejer at være. Og det er det bare en uge efter, du har holdt 25 års jubilæum som travtræner. Er der en sammenhæng? Nej, så meget sprudt fik vi ikke den dag, så det er det, der har med det at gøre. Nej, jeg tror, det er værd at vinde. Ikke? Altså, der er virkelig mange, der er sløje i øjeblikket, både med corona og med halsbetændelse og alt muligt andet. Så jeg tænker bare, det er det, jeg rendte i. Det plejer jeg at gøre en gang om året ved den her tid. Så det er ikke unormalt for mig. Kær, du er selv meget aktiv med hensyn til Kærs Corner. Jeg har bare V65 med jackpot i morgen i Skive, som bliver meget interessant. Du kører en Express AP i første afdeling, som i mine papirer ligner en topchance. Det synes jeg også selv. Han er virkelig, jeg tror, han har fundet formen igen nu her efter et par starter, hvor han har været, skal vi sige, opgivet lidt let. Nu har vi kørt et ryg med ham, og han tålte selv sidst på Jægger sin hård åbning og kom flyvende i opløbet og gik en rigtig god sidste 200 meter. Han har form til at være med i et løb som det her, men igen er man jo lidt afhængig af, at der bliver den tempo på undervejs for, at vi skal komme ind i lejen, og bliver det en nem spids for Flemming Jensens hest her, og han får lov at sidde og styre, så tror jeg, det bliver for svært altså. Så skal jeg bare høre dig til en hest, som du har kørt før. Den hedder Guns N' Roses. Det er din gode kammerat Iver, der kører. Du har kørt den nogle gange. Nu står den fra spor 1 i et løb, hvor den vel normalt burde kunne vinde. Har vinderchance, men den, man skal se op for lige præcis det her løb, det er altså hesten Frisk med 20 minutters tillæg. Den står jo rigtig godt inde på pengene. Dygtig kusk, og jeg sad faktisk lidt med kræfter, jeg sparede sidst i Aarhus. Så den her hest har formen på top, og er vel i bund og grund måske en lille klasse bedre end resten. Men tilbage til Guns N' Roses, der er ingen tvivl om, han har været uheldig flere gange hesten. Godt startspor, og prikker Ivor starten, og kan sidde der i spids og styre det. Så har han absolut en hest, der er med frem, det tror jeg på. Og så den sidste, jeg lige skal høre i den her optag frem mod V65-spillet, det er en køretur i 7. løb, nummer 1 i 10 Cross, har faktisk gået et par rigtig gode præstationer. Ja, det har den mest. Altså har den været styrbar. Man har fået lov til at sidde og styre tempoet med ham, hvor han jo før i tiden, hvis han gik til spids, så brusede han bare på, indtil der ikke var mere benzin på tanken. Nu har man fået lov til at sidde efter, han har haft pause og styre løbet undervejs, så jeg synes, han er gået lidt ned i konkurrence her, og jeg ser ham som min største vinderchance på dagen faktisk. Og det siger du det med konkurrencen, selvom det er et amerikanerløb, og han har lavet sådan op? Ja, men jeg kan se det se lidt ud fra dem, han møder, så synes jeg rent faktisk, han har mødt lidt hårdere modstand de sidste par gange, han har været ude. Så jeg er optimistisk med ham. Tak for chokolade. Velkommen.